Nu er vi på tyske kirkegård, og her så var der en af de blodigste faldskærmskrige. Tyskerne kom lidt derop fra, og der døde over 4.000 soldater her. Og nu vil jeg så tage med på en lille bid på, hvad der er her. Og hvis I nogensinde har set spøgelsesjagt, så kender I nok, at nogle spøgelsesjagt har EMF-måler. Jeg har sådan en. Så nu skal vi op på kirkegården. Men først skal vi lige se historien om stedet. Og det var sådan her maskinerne så ud. Men nu går vi så op til kirkegården. Nu skal vi så hen og tage mine EMF-måler, og så skal vi så se, om der er kommunikation til tyskerne. Så lad os tænde den, og lad os så gå derop. Og jeg er virkelig dårlig til at snakke tysk, men vi prøver at komme i kommunikation med dem. Og det er en hård vej op til kirkegården. Så lad os gå op mod kirkegården, og her er den. Og hvis det lyser rødt her, så betyder det, at der er noget. Nej, så er det elektromagnetismen, og det er der i nogle spøgelser. De kan nemlig give alt, hvad de har i sig, og give noget elektronik til den her. Men lad os komme derop af. Og udsigten er meget flot ud over bjergene. Men det var det jo ikke i 1941. Og nu vil jeg så lige gøre, så I kan høre lyden. Den lyder sådan her. Men vi slukker lige vores telefoner, så vores EMF-måler ikke opfanger elektronikken fra vores telefoner. Og så er det bare om at spidse ørerne alle sammen. Men lad os komme op. Og det er på en måde en spøgelsesjagt. Og jeg kender faktisk en ægte spøgelsesjæger. Og det var for Sci-Fi-Con. Ham jeg interviewer. Og der kan man se noget af det, de laver inde på TV2 Nord med navnet Er det nogen. Men det er sådan, det så ud. Med flyene og alle soldaterne. Men jeg vil ikke filme mere på kirkegården. Men hvis min EMF-måler viser noget udslag, så vender vi tilbage igen. Men lad os tænde den. Men så ses vi, hvis der lige kommer noget på den her. Nå, men vi fandt ikke noget på min EMF-måler. Vi prøvede at snakke til dem. Og hvis I nogensinde kommer her, så skal I stadig have respekt. Og det er også synd for alle de unge mennesker for 20'erne,
at de skulle sendes hen, og nogle af dem døde. Det var også meningsløst, at alle de her unge mennesker skulle dø. Men nu vil vi så tage her fra den tyske kirkegård. Vi ses det næste sted.